Damer og herrer, der knytter så mange traditioner til Sankt Hans aften, og derfor har vi også udvalgt en helt speciel båltaler, som jeg er sikker på vil berige os med på kloge ord. Det er en af de personer, som jeg har allerstørst respekt for, og han er mere end nogen anden lykkes med den ene svære udfordring og efter den anden. Så lad os byde stor velkommen til Lars Ramme Nielsen. Værsgo, Lars. Tusind tak, René, og god Sankt Hans aften. Jeg hedder Lars, jeg er nordjyde, jeg bor i Hamborg, men i aften er vi alle skavboere. Som René sagde, så var jeg som ung mand så heldig at være tjener her i byen. I dag er jeg chef for Visit Denmark i Tyskland, i Hamborg. Det var det, der engang hed Danmarks Turistråd. Skagen er fantastisk. Skagen er ikonisk. Skagen er et superbrand. Og med hver som i dag er der lige før, at Skagen sælger sig selv. Men Skagen ser meget forskelligt ud, afhængigt af, om man ser på Skagen fra Gentofte, fra Oslo eller fra Hamborg. I Skagen der er vi så heldige, at vi har gæster fra hele verden. Men virkeligheden er den, at der er langt flest tyske gæster. Faktisk så er der i Skagen, Frederikshavn og Sæby lige så mange tyske gæster, som der tilsammen er gæster fra Norge, Sverige og Holland. Lidt senere skal vi synge Midsommervisen, og her ved vi jo alle, at det er Drachmann, der er manden bag. Og men tror jeg, at der er andre steder i landet, og en og anden, der tænker, det er der vist Shubidua. Shubidua lavede for mere end 30 år siden en sang, der hed Klodekundskab. Lidt med udgangspunkt i Shubidua vil jeg tage fat på, hvordan Skagen ser ud fra et tysk perspektiv, fra et norsk, og måske også fra andre perspektiver. Shubidua sang i den her sang Klodekundskab, at nogle tyskere flinke, de drikker snaps og spiser skinke. Det er sikkert rigtigt nok. Om nordmændene sagde de, at i samme sang, der er også rart i Norge, når man blot skal op at sove. For en nordmand så er Skagen paradis. Når man er vant til at give 120 kroner for en fadøl i Oslo, så er det slaraffenland at komme hertil. Skål, var en, der sagde. Jeg spurgte for nylig min kollega i Norge, hvad koster en kasse øl egentlig i Norge? Så svarede han, det er der ingen, der ved. Jeg har også hørt rygter om, at i Norge der er der 4 øl i en sixpack. Herr Schmidt, han skal give 23 kroner for fadølen i Hamborg. Det er lidt en anden historie. Han kan også godt lide den gode danske pilsner, men man må ikke fortænke ham i, at smagen ikke nødvendigvis er helt lige så god. Til gengæld, så er Skagen noget andet for en tysker. Skagen er noget, som er langt mere værdifuldt. Skagen, det er frihed. Frihed, intet mindre. Det er naturligvis ret svært at definere, men jeg vil påstå, at for mange tyskere, så er der en lige linje fra Fristreden, Christiania i København, fra det forhold, at vi var først med at tillade homoseksuelle ægteskaber, at vi var først med at frigive pornografi. Ja, derfra og til frihed og til Skagen. Fordi for en tysker er der en lige linje mellem campingpladser ved Skiveren med havudsigt. Det er sjældent i Tyskland. Sommerhuse i kandestederne på naturgrunde. Det er rigtig sjældent i Tyskland.
Fordi i Tyskland, der er der regler for alt. I Tyskland var der rigtig meget, jeg ser her, forboden. Det er for eksempel forbudt at gå i klitterne. Det er forbudt at samle sten. Og deres feriehuse, deres ferieindvåninger, de er meget typisk hegnet ind af et stakit. I Tyskland, der er strandene delt ind. Et stykke af stranden er for dem med en hund. Et stykke af stranden er for bøsserne. Et stykke af stranden er for nudisterne. Venner, lurer mig, om ikke en nøgen bøsse kan gå med en hund her, uden der er nogen, der gør af det. Og det er også frihed. I Skagen og i Danmark har vi nemlig plads og højt til himlen. Og tyskerne oplever med rette danskerne som afslappede og frisindede. Til gengæld, venner, så har mange danskere, I sikkert også, falske stereotyper af tyskerne. Jeg hører tit, de der tyskere, de er ligeglade med regnvejr. De tager bare en gul regnfrakke på. Det er løgn. Jeg vil gerne røbe i dag, at der er lige så mange skilsmisser i kølvandet på 14 dage i regnvejr for en tysk familie, som der er for en dansk familie. Noget andet, noget jeg er til at høre, det er, Lars, det må være et fedt og nemt job, du har. Vi har så meget vand, og tyskerne har jo ingenting. Det er også løgn. Kig på et europakort fra grænsen Polen-Tyskland til Flensborg Fjord. Der er der faktisk rigtig meget vand. Men det er klart, at i Danmark, der er vi jo særlig heldige. Vi har 7.300 km kyst. Vi har faktisk mere kyst end selveste Frankrig. Ja, vi har sågar mere kyst end Frankrig og Schweiz til sammen. Når tyskerne tager på ferie, så kører de enten til højre, an der Ostsee, eller til venstre, an der Nordsee. Og her i Skagen, der har vi begge dele. Men i Skagen og i Danmark som helhed, så er vi om tyskernes gunst ikke i konkurrence med hverken Norge eller Sverige eller de varme lande. Vi er i konkurrence med Tyskland selv. Og tyskerne har faktisk selv et Skagen. Deres Skagen, det er Vadehavsøen Sylt. Dejligt sted. Der er faktisk lige så mange Michelin-restauranter på den ø, Sylt, syd for Rømø, som der er i København, som vi jo ellers med rette er meget stolte af. Og på stoltheden, så er en af sikkert mange af jeres bysbørn, Allan Nobelsen hernede i Frederikshavn, han sang jo på det her med Michelin-stjernerne. Hans replik var, de har græs mellem tænderne fra Noma. De pusser kostbare fjer. Men det har altid været det nordiske køkken, der er kommet op med markeren her. Det tror jeg, han har ret i. Nå, noget helt andet. Der er traditioner i Skagen, og jeg kan se en og anden student. Jeg håber, at sensor har været jer alle nådige. I vores digitale dage, så er det ofte Google, der er sensor. Går I ind på google.de, altså den tyske Google, og skriver på tysk, der ist die Welt noch in Ordnung. Det betyder sådan lidt løst oversat, der er verden endnu ikke gået at lave. Så kommer Danmark frem 3 gange på side 1. Det har noget at gøre med lykkemålingerne, som I kender det. Men det har også noget at gøre med, at lige nu står dele af verden i brand, og vi har flygtningekrise i Europa. Derfor vinder Danmark i øjeblikket det samme, gør Norge og Sverige. Det østlige Middelhav taber klart, når vi taler kampen om turister. Tryghed betyder mere end nogensinde før.
For os, der er lidt gråsprængte, så er Shu-bi-dua en del af vores ungdom. For mig så er Shu-bi-duas sprogperler, det er netop tryghed, frihed og lykke. En dag som i dag er jeg sikker på, at vi nemt kan blive enige om, at storken er en dejlig flyver, at koen har et dejligt yver, og Danmark er et dejligt land. Men i sådan en idealisering af det, vi kunne kalde Olsenbanden Danmark, kan vi nok risikere at glemme det, der også var dengang. Oliekrise, den kolde krig, fattigfirserne. Apropos kriser, så blev klimakrisen rent faktisk forudsagt af Shu-bi-dua allerede tilbage i starten af 80'erne. Nogle af jer husker det. Det var noget med, at der var sket en forurening af den ydre atmosfære, som meteorologerne havde lovet, at vi nu får bedre vejr. Ja, om det var, så vel havde jeg sagt. Det var den gang, hvor jeg gjorde i hvert fald gik rundt og sang, tag til Costa Kalundborg, hvor de slanke palmer står. I sangen, der lyder det også, tag til Danmark, det er dejligt, det er sundt. Jeg er fuldstændig enig. Og med disse ord, så skal der for mig lyde en helt særlig tak til Skagen, en tak til René og hele dit team. I gør det nemt at sælge Danmark i Tyskland, også når der kommer en by eller to. Lad os ønske hinanden en glædelig Sankt Hans. Og når vi i aften fylder den tyske tradition at sende fruen dernede til Bloksbjerg i Harzen, så lad os ønske alle, norske, danske som tyske, en god Sankt Hans og en dejlig sommer i smukke Danmark. Tak.